På 6 dage havde Gud skabt himlen, jorden og alt liv, og på den 7. dag hvilede han. Og således vandrede Gud med Adam og Eva gennem paradiset. Alt var perfekt. Gud havde befalet Adam at opretholde paradiset. Men fare lurede, for Satan ville herske over jorden. Fordi han havde forårsaget et oprør i himlen, havde Gud kastet ham ud af himlen. Derfor havde han udtænkt en plan for at få Adam og Eva til at spise frugten af det forbudte træ til kundskab om godt og ondt. Han talte gennem slangen. Se 1. Mosebog 1, 2 og 3. Hej Eva, er det virkelig sandt, at Gud sagde, at I ikke må spise af noget træ i haven? Hej slange, vi må spise frugten fra de andre træer i haven, men af frugten fra det træ, der står midt i haven, sagde Gud, I må ikke spise af den og ikke røre ved den, for at I ikke skal dø. Nej Eva, du skal blive som Gud og ikke dø. Hvorfor prøver du ikke en lille bid? Frugten er lækker. Se Adam, smag. Lækkert. Se 1. Mosebog 3, vers 1-7. Og således kom synden ind i verden, og siden da arver et hvert menneske en syndig natur fra fødslen, og et hvert menneske vil til sidst dø, fordi det første menneske, Adam, havde spist det forbudte æble. Fra da af var det smukke og velsignede liv i paradis forbi. De blev drevet ud, og indgangen blev bevogtet af keruber og et flammende sværd. Fra da af måtte de dyrke jorden i deres ansigts sved, for at forsyne familien med mad og drikke, og tårne og tidsler voksede der, som ikke var der før faldet, og slangen måtte leve sit liv uden ben og vinger som straf. Se 1. Mosebog 1, 2 og 3. I de dage var der kæmper på jorden, kaldet Nephilim eller titaner. De var efterkommere af Guds vægtere, som syndede frygteligt ved genetisk at blande sig med menneskelige kvinder, for at forhindre fødslen af den lovede Messias i fremtiden. Men Gud var meget vred over dette. Folk gjorde onde ting, mord, forbandelser, kannibalisme, okkulte handlinger, skabninger, der var halvt mennesker og halvt dyr, tilbedelse af afguder osv. Dette kunne ikke fortsætte længere, for på denne måde blev hele skabelsen ødelagt. Gud ville ændre dette ved at ødelægge alt, der ikke længere var genetisk rent menneske og dyr, og starte forfra. Se 1. Mosebog 6, vers 1-8. Hvilken tåbe bygger en båd, hvor der ikke er vand? Men Gud var tilfreds med Noah. Noah, hans kone, hans 3 sønner, Sem, Kam og Jafet, og deres 3 koner var retskaffende. Deres gener var ikke ødelagte, fordi de forblev trofaste mod hinanden. Fra hver fugl, fra alle slags husdyr, et hvert krybende dyr, der var genetisk intakt, måtte et par gå ind i arken for at genbefolke verden med virkelige mennesker og dyr, der var i båden. Så sagde Gud til Noah, gå ind i arken, så vil jeg lukke døren. Se 1. Mosebog 7, vers 1-16. Omkring 1600 år efter skabelsen af jorden, planter, sol, måne, stjerner, dyr og mennesker, da Noah var 600 år gammel, lod Gud kilderne i de store, dybe afgrunde vælde vand op, og fra de 7 sluser, der var placeret øverst i den himmelske kuppel, der står over jorden, lod Gud vand strømme ned. Vand, der nåede lige over den himmelske kuppel. Dette varede 40 dage og 40 nætter. Så var hele jorden dækket af vand, og kun de mennesker og dyr, der var i arken, var stadig i live, og fiskene i vandet selvfølgelig også. Bagefter sænkede Gud vandstanden igen, og den ødelagte jordoverflade blev tør og beboelig igen. Mennesker og dyr spredte sig og formerede sig over jorden igen. Gud ville aldrig igen oversvømme jorden fuldstændigt på denne måde. Han lovede dette gennem regnbuens tegn på himlen, som man ofte kan se, når det regner, og solen også skinner lidt. Se 1. Mosebog 8. Omkring 300 år efter syndfloden blev Abraham født. Gud havde indgået en pagt med ham om, at en stor nation skulle udgå fra ham, og at Messias skulle fødes i fremtiden gennem hans slægt. Abrahams tro blev virkelig sat på en hård prøve, for da han var 99 år gammel, havde han og hans kone Sara, som var 59, stadig ingen børn. Men 1 år senere blev Isak født. Og Isak skulle senere få en søn ved navn Jakob. Se 1. Mosebog 2-28. Her ser du Israels 12 stammer. Fra Judas stamme, gennem kong David og hans søn Salomon, bliver Messias senere født. Se 1. Mosebog 49, vers 8-10. Moses modtager de 2 stentavler med de 10 bud fra Gud på Sinai-bjerget. Alle mennesker har brudt disse. I fremtiden ville en mand, Messias, komme til jorden, som ikke ville bryde disse bud, men mere om det senere i denne video. Se 2. Mosebog 20. Kong David synger til Gud fra sit palads i Jerusalem. Han har grundlagt jorden på dens søjler, den skal aldrig rokkes. Salme 4:15.
Kong Salomon byggede det første tempel, hvor pagtens ark blev placeret, for at dække menneskehedens synder med et lams blod indtil Messias' komme senere, for der ville tilgivelse for synder kun komme gennem ham. Gud havde givet Salomon så meget visdom, rigdom og prestige, at mange mennesker fra hele verden kom til ham for at lære hans visdom. Hvem er steget op til himlen og steget ned? Hvem har samlet vinden i sine næver? Hvem har bundet vandet i en klædebånd? Hvem har skabt jordens ender? Hvad er hans navn, og hvad er hans søns navn? Ordsprogene 3 og 4. Omkring 375 år efter kong Salomon havde Gud straffet stammerne Juda, Benjamin og Levi, 3 af Israels 12 stammer, fordi de blandt andet havde knælet for afguder. Han havde sendt kong Nebukadnezar med sin hær, som førte dem til Babylon. Han havde også ødelagt Salomons tempel. Daniel fik lov til at arbejde i paladset og forklare her en drøm. Konge, du så en enorm billedstøtte af en mand. Hovedet var lavet af rent guld. Hans bryst og arme var af sølv, hans mave og lår af bronze, benene af jern og fødderne af jern blandet med ler. Se Daniel 2. I 538 kort efter at han havde erobret Babylon, udstedte kong Kyros et dekret, der gav jøderne tilladelse til at vende tilbage til Jerusalem og genopbygge templet. Efter 6 års eksil i Babylon var Ezra og Nehemias begyndt at bygge det andet og også det sidste tempel i Jerusalem ifølge Bibelen. Se Ezra 1-7 og Nehemias. Omkring 700 år før Kristus sagde profeten Esajas, derfor vil Gud selv give jer et tegn. Se, en jomfru skal blive gravid og føde en søn, og hans navn skal være Emmanuel, det betyder Gud med os. Esajas 7:14. 700 år senere stod Jerusalem og hele verden under Roms autoritet. Jernbenene fra statuen af kong Nebukadnezar symboliserer romersk herredømme. Se Lukas 2:1. Israelitterne bad Gud om at sende den lovede Messias. Og der er fødslen af Messias, frelseren og forløseren, Jesus Kristus, født i en stald i Bethlehem. Se Lukas 2. I en alder af 12 år forbløffede Jesus Israels religiøse ledere. Hvordan kan det være, at dette barn kender så meget til vores love? De var ikke klar over, at de talte med den Gud, som havde givet disse love til Moses på Sinai bjerg. Se Johannes 1:10. Hvert år så Jesus et uskyldigt påskelam blive slagtet. Jesus var fuldstændig ren, ligesom lammet. Han syndede aldrig. Se 1. Peter 2:20. Jesus vidste, at i en alder af 63 år ville dette påskelam blive det. Se Johannes 1:29. Apostlene spurgte Jesus, hvornår vil den store trængsel komme og templets ødelæggelse og din genkomst? Lukas 21:38. Jesus sagde, der er nogen af jer, som står her og lever, indtil de ser menneskesønnen komme i sit rige. Matthæus 16:24-28. Når de forfølger jer i denne by, så skynd jer til en anden. For sandelig siger jeg jer, I skal ikke være færdige med jeres rejse gennem Israels byer, før menneskesønnen kommer. Se Matthæus 10:23. De mennesker, han havde skabt, hadede ham. De spyttede på Guds søn. Jesus holdt sine engle tilbage og tillod den morderiske pøbel at korsfæste ham. Og på trods af alt dette elskede han dem og tilgav dem. Se Lukas 3:34. Da han døde, flød alt hans hellige blod for at vaske vores synder væk. For således elskede Gud menneskene, at han gav sin enbårne søn Jesus, for at enhver, der tror på ham, ikke skal fortabes i helvede, men have evigt liv i himlen. Johannes 3:16. 3 dage senere opstod han fra de døde og banede dem med den eneste vej for os til at komme i himlen. Kejser Nero, dyret, Antikrist. Tallet for hans navn i gematria-beregning på græsk, latin og hebraisk er 666. Hvis folk ikke satte dyrets mærke, noget i retning af asken fra offeralteret på deres hånd eller pande, blev de også nægtet adgang til markedet for at købe eller sælge noget, og hvis de ikke bøjede eller knælede for dyrets billede, blev de dræbt, sat ild til, kastet for løverne osv. Under den store trængsel mellem Orsius og Sexus i Krog. Se Åbenbaringen 13, vers 11-18. Til venstre på billedet, i år og Sjøs i en kron, ser du ødelæggelsen af Jerusalem og det andet og sidste tempel. Gud straffede Israel, skøen fra Babylon, de symbolske fødder og tæer af jern blandet med ler fra Nebukadnezars billede, med ødelæggelse for at have forkastet og myrdet sin søn Jesus. Til højre ser du ødelæggelsen af Romeriet, Babylon, i år 6 hørs i en kron. På det tidspunkt kunne man bogstaveligt talt se vogne og engle på himlen. Dette kan man læse i den romerske historiker Flavius Josephus' bog,
den jødiske krig, bog 6, kapitel 5-6. Se åbenbaringen 6-18. Jesus vendte tilbage omkring 4 år efter sin korsfæstelse og opstandelse fra de døde. De mennesker, der havde drevet naglerne ind i hans hænder og fødder, var stadig i live, som skrevet i åbenbaringen ind i 7, Matthæus 9:1, Markus 13. Til højre for billedet er Satan lænket af en engel og kastet i den bundløse afgrund i 1000 år, i år 601. Se åbenbaringen 20:1-3. Tusindårsriget med fred varede på jorden cirka mellem år 6 og 6, en tid, hvor Jesus Kristus regerede over sit rige på jorden med et jernscepter. Synd blev ikke tolereret. De mennesker, der havde troet på ham, bragte evangeliet til alle nationer verden over. De smukkeste bygninger blev bygget. Katedraler, slotte, jernbanelinjer med luksustog, flyvende luftskibe til at rejse komfortabelt overalt, gratis energi og meget mere skønhed. Men efter de 1000 år blev Satan løsladt fra sit fængsel igen. Det er den tid, vi lever i nu, Satans lille tid. Se åbenbaringen 20, vers 7-10. Han har ødelagt en enorm mængde beviser, byer, bygninger osv. for 1000-årsriget med fred gennem krige og brande. Han bedrager verden med mange løgne om historien. Et uendeligt univers med en flyvende og roterende jord, mens jorden simpelthen er flad og stationær, og solen, månen og stjernerne kredser om jorden. Evolutionsteorien osv. Men lad dig ikke narre, læs Genève-bibelen. Sandheden er derinde. Den næste begivenhed vil finde sted i den nærmeste fremtid. Angrebet på de helliges lejr i den nordlige del af verden. Bemærk Grønland, som der er så meget påstyr om lige nu, og som har alt at gøre med det. Vi får heller ikke sandheden at vide om nordlyset, for det er højst sandsynligt gløden fra det nye Jerusalem, der skinner der. Men Gud vil ødelægge angriberne med ild fra himlen, og så kommer den endelige dom. Hvert menneske vil træde frem for Gud. Se åbenbaringen 7, vers 11-13. Millioner af mennesker vil blive chokeret den dag. Kom, du har en aftale med Gud. Hele dit liv vil blive vist frem. Enhver form for utroskab og enhver anden synd vil komme frem i lyset. Ingen vil finde ud af det. Din mand er alligevel på forretningsrejse. Åh nej, det er mig. Stop filmen. 10. juni stjal du fra din arbejdsgiver. 2. maj løj du for din søster. 19. marts anklagede du falsk mod nogen. 17. februar bandede du. 19. september bedragede du nogen. 8. april sladrede du om din kollega. 2. oktober hadede du dine forældre. 14. januar var du jaloux på din nabo på grund af hans nye bil. 3. december gav du en sulten forældreløs hverken mad eller drikke. Hvorfor advarede ingen mig om alt dette? For Gud vil føre enhver gerning for dom med alt det skjulte, hvad enten det er godt eller ondt. Prædikeren 12:14. Og hvis nogen ikke var skrevet i livets bog, blev han kastet i ildsøen. Åbenbaringen 20:15. Her kommer den gode nyhed. Hvis du ikke ønsker at gå ned i den frygtelige ildpøl for evigt og have hele dit liv, inklusive dine tanker, set og hørt af alle mennesker, så bed noget i retning af dette i løbet af dit liv. Men mind også det, du siger, kære Jesus. Jeg er ked af, at jeg har syndet så meget. Tilgiv mig venligst. Jeg tror, at du døde for mine synder i mit sted. Tak. For så vil du komme i himlen for evigt, og hele den film vil blive ødelagt, fordi Jesus betalte for den med sin død. Ingen andre kan frelse dig. Og Jesus sagde til ham, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden gennem mig. Johannes 14:6. Jesus byder de mennesker, der tror på ham, velkommen i himlen. Du kan også komme dertil for evigt, hvis du ønsker det. Valget er dit.